Hvem skal I spille mod i dag? Vi skal spille mod Nordkøbing fra Sverige. Har I spillet mod dem før? Nej, men vi forventer altid at få kamp til stregen. Roller derby er en sport fra USA og er kun for kvinder. Aarhus Derby Danes spiller i dag mod Nordkøbing Slots United. Du har 5 spillere i gang på banen. Den ene er en jammer. Det er sådan en hurtigløber. Det er hende, du skal have rundt på banen så mange gange som muligt i et heat eller et jam, som varer 2 minutter max. Så de 4 andre, det er blokkere, og de er der jo så for dels at hjælpe deres egen jammer igennem og rundt, og så ligesom at undgå, at modstanderens jammer kommer igennem og rundt. Og de her jammer, de scorer point hver gang de passerer en af modstanderspillerne. Jeg skal både blokke og jam i dag, så jeg skal skifte, så er jeg inde og blokke en gang, og så er jeg så ude og snakke taktik, og så skal jeg ind og jam. Så det kommer til at skifte sådan, for at give de andre jammer en pause. I roller derby skal man kunne holde til lidt af hvert. Det er ikke en sport for sarte kvinder med hang til blå mærker. Det er jo her, kontakten kommer ind i det. Det er, at du ligesom skal gøre alt, hvad du kan for at være defensiv over for de andres jammer. Aarhus Derby Danes har mange forskellige niveauer på deres hold. Og vigtigst af alt, alle er velkomne. Hvad forventer du af kampen i dag? At det bliver sjovt. Det er prioritet nummer 1, og så vil jeg da gerne, at vi vinder. Det kunne da også være fedt. Hvad er det, der gør, at lige præcis roller derby er så godt? Ved siden af studiet, så er det bare fedt at komme ud til pigerne og slappe af og have det sjovt. Og så er det fysisk hårdt. Jeg har aldrig prøvet en sport, der er så hård som den her, man sveder, og samtidig med, at det er hårdt for kroppen, så er det også taktisk hårdt. Du skal hele tiden tænke, hvad skal jeg gøre nu? Og så kan jeg også godt lide sådan noget her med sminking, og vi skal gøre noget ud af os selv samtidig med, det synes jeg altså også er sjovt. Og så er der selvfølgelig også, at det er virkelig sjovt. Altså, det er en sjov sport, når man griner af, at folk vælter, og man griner af, at det er en sport, hvor man gerne må have en stor røv-agtig. Hvorfor er det, I maler? Det er et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, jeg tror bare, det er en del af sporten. Altså, det stammer jo fra USA, og der har vi set, at i deres kampe er de sminket, og det giver en eller anden frygt. Man ser måske lidt mere frygtindgydende ud. Om Aarhus Derby Danes vandt, fordi de var frygtindgydende, vides ikke. Men de vandt i hvert fald stort over Slots United den 7. februar.